Det første vi gør, når vi møder ind, det er at vaske hænder, godt og grundigt. Så har vi jo gjort det, så skal vi desinficere dem. Så går vi hen og tager handsker på. Og sørg for at hænderne er godt tørre, inden man tager handsker på, ellers bliver de svære at få på. Så fordi vi har med kemikalier at gøre, tager vi briller på. Og det er simpelthen fordi, hvis vi nu får de her kemikalier i øjnene, så skal vi altså til lægen. Først skylle, og så til lægen bagefter. Så derfor tager vi lige briller på. Nu går vi jo så i gang. Det første vi gør, det er, at vi tager låget af selve maskinen, og hvor vi kommer ned til væskerne. Og så tænder vi emhætten, så vi ikke får indåndet alle de her lugte fra kemikalierne. I den sorte er der farvevæske, og den skal så i den her til fremkaldervæske. Så i den røde er der fikservæske, og den skal i den her. Og så har vi vandet i den hvide. Går vi hen, og så tænder man vandhanen, så der er rindende vand, mens man hælder det ud. Fordi der er lidt kemikalier i lige meget hvad. Så skal vi have fyldt det hele op igen. Den fremkaldervæsken er i den sorte her, og det skal jo selvfølgelig i den sorte. Man kommer en hel bøtte i, går hen og fylder den her bøtte helt op til toppen. Og kommer så også den i for at blande farven op. Når vi så har tømt den, så skal den i den her spand for kemikalieaffald. Så skal vi fylde fikservæsken i, kommer i den røde, går igen hen, fylder den op med vand helt op til kanten. Og hælder hele den i. Og så den skal også i spanden for kemikalieaffald. Så skal vi have fyldt vand i. Der, altså i videoen her viser vi, at vi tager bøtten med hen og fylder vand i. Men man kan også for eksempel tage, man kan jo tage et eller andet og komme vand i og gå hen og fylde i. Men der skal vand i den. Så har vi gjort det. Normalt sidder den her i. Men fordi vi bare leger ved skiftevæsken, så vi lader den sidde i. Men den sidder normalt ikke i. Og herude i siden, der sidder der en måler, som kan måle, hvor meget væske der er i. Hvis der ikke er nok væske i, så kan man slet ikke tænde maskinen. Så har vi gjort det. Så tager vi låget og sætter på igen. Går vi hen, så tager vi handskerne af. Vi tager dem af, så vrangen vender ud af, når vi tager dem af, for at vi ikke får nogle kemikalier på os. Og handskerne skal også i spanden for kemikalieaffald.